Saxkøbing Sukkerfabrik opførtes i 1910. Fra fabrikken byggedes der et ret omfattende smalsporet roebanenet omkring fabrikken med 700 mm sporvidde. Et spornet, der blev det største industribanenet i Danmark. Saxkøbing Sukkerfabrik lå stort set i det geografiske midtpunkt for de arealer, der leverede roer til fabrikken. Den gennemsnitlige transportlængde for roerne var 16,5 km for roer frem til fabrik, og affald blev kørt tilbage til avler. Hele anlægget af banen under Saxkøbing Sukkerfabrik udførtes af fabrikken selv. Transportprisen for roer til fabrikken blev sat til 80 øre per ton i starten, uanset hvorpå banenettet roerne blev leveret. Driften af hele banenettet blev varetaget af fabrikken. Det særdeles effektive banesystem omkring sukkerfabrikken bevirkede, at langt størstedelen af roerne til fabrikken blev tilført per roebane. I 1922 havde fabrikken i alt 91 km roebane. Der disponeredes over 8 lokomotiver og 500 vogne. I 1952 havde fabrikken i alt 100 km bane og en lokomotivpark på 10 enheder samt 700 vogne.
I 1922 havde de 6 sukkerfabrikker under de danske sukkerfabrikker et samlet sporlængde på næsten 500 km hovedspor, 39 lokomotiver og 2360 vogne. Hertil skal lægges sekundære spor, der tilhørte avlerne. Fabrikkens banesystem anvendte i hele sin levetid hovedsageligt damplokomotiver, som var en overordentlig stabil trækkraft, som endda var billig i drift. I de sidste år ledes fabrikkens mange rotor ude på de mange strækninger med radiotelefon. Banerne var Danmarks største private jernbanesystem. Driften på banen ophørte med slutningen af kampagnen 1965 i begyndelsen af januar 66 efter en hård arbejdsperiode med mange sneproblemer.